Brug af næsekateter, der i daglig tale kaldes en iltbrille, anvendes til at levere supplerende ilt til patienter, der har en ordination til hjemmeiltbehandling. Inden hjemmebrug skal du og/eller din omsorgsperson have anvisninger fra en iltkonsulent om, hvordan du sikkert kan bruge din iltbrille, mens du er i iltbehandling. Iltbrillen er til engangsbrug og beregnet til én enkelt patient. Iltbrillen fås i størrelser fra spædbørn til voksne og i forskellige udformninger. Nogle modeller kan have literflowbegrænsninger, som vil være angivet på produktetiketten. For yderligere spørgsmål eller kommentarer til din iltbrille, kontakt Medical Danmark. I følgende vil der blive gennemgået en instruktion i, hvordan man anvender en iltbrille. Punkt 1. Vask hænder og fjern iltbrillen fra pakken. Punkt 2. Fastgør slangekoblingen til din iltkilde. Punkt 3. Indstil flow-knappen til det ordinerede iltflow. Kontroller, at der kommer ilt fra næsespidserne. Placer iltbrillen med næsespidserne vendt opad og buet mod ansigtet. Sæt de 2 næsespidser ind i næseborene. Placer hovedslangen over begge ører. Stram slangen til under hagen. Det må ikke være for stram. Der skal mindst være plads til 2 fingre mellem slangen og hagen. Alternativ placering. Hovedslangen kan spændes fast bag på hovedet. Hvis du har spørgsmål til dit eget iltudstyr, skal du kontakte Medical Danmark. Hvis dine fysiske symptomer forværres, eller hvis du oplever en pludselig ændring i din tilstand, f.eks. øget åndenød, feber, svimmelhed, eller hvis du udvikler en hypersensitivitetsreaktion, f.eks. alvorlig udslæt på din iltbrille, skal du ringe til din læge. Hvis du oplever alvorlige fysiske problemer, f.eks. brystsmerter og svært ved at trække vejret, skal du ringe 112. Det er vigtigt at gennemgå vejledningen grundigt, før du tager iltbrillen i brug. Er du stadig i tvivl? Kontakt venligst Medical Danmark.